Jeg tror, der er mange, der tror, vi overdriver faren lidt. Faktum er, at hvis vi gør noget, så underspiller vi den næsten lidt, fordi den videnskab, der er konsensus om, det er meget mere alvorligt end det, der var konsensus om for bare et år siden. Konsekvenserne, hvis ikke der er nogen, der går forrest, hvis ikke der er nogen, der gør noget, det er bare ikke til at holde ud at tænke på. Der bliver simpelthen nødt til at komme nogle voksne mennesker, som går ind og tager ansvar, og som kan finde ud af at vise, at det kan lade sig gøre og stille op. Hvad vil vi have? Klimaet! Hvornår vil vi have det? Nu! Alle andre problemer i verden kan ikke løses, hvis ikke vi løser klimakrisen. Så klimakrisen, det er ligesom rammen for liv. Det er rammen for liv på hele planeten. Hej Dan. Jeg glæder mig rigtig meget til at forhandle klimalov. Er der en plan? Vi er nødt til at sætte os for at nå det mål med rigtige virkemidler. Og hvis vi fra start af har givet op på det, så når vi det ikke. Klimalov. Vi er vel enige om, at en af grunden til, at vi står her i dag med så bred opbakning til 70%, det er fordi borgerne har været på gaden. Det man jo i hvert fald skal vende sig til, når man har mit job, det er, at man får skæld ud fra morgen til aften lige meget hvad. Selvom de er politikere, så er det jo også bare mennesker, og man kan nå ind til mennesker. Alle dem, der hopper, vi vil have en fremtid. Det er meget, meget frustrerende at have stået og demonstreret og været aktivist i 2 år og brugt alle døgnets vågne timer på at tænke, hvordan kan vi presse politikerne, og at de så nu vælger at løbe fra det hele. Altså, det, jeg kan slet ikke forklare, hvor vred jeg er. Nogle gange skal man også bare være virkelig, virkelig hård. Og så hellere kælling end kylling. Der er jo nok også nogle partier, som ser en større interesse i at tale direkte til de unge på gaden. Og det er ikke, fordi de ikke synes, man skal tale til dem. Men jo mere der bliver skruet op for retorikken, jo højere klapper de nok også dernede. Det er en luksus, kan jeg bare ikke rigtig tillade mig, fordi jeg skal lave et kompromis, der kan blive til politik, som kan forandre noget. Okay.